Vi er klar. Yep. Hej, velkommen til. Hej. En af hver. Yes. I København. Hvilken pomfritter skal du have? Med salt eller med krydderi? Med salt. Begge to skal have med salt? Begge salt. Okay. Og til nummer 2. Okay. Så du skal have en viking, en københavner. Skal jeg forskel? Nå, undskyld. Jeg skal bede om en viking. Begge to er oksekød. Begge to er oksekød. Nå, okay, så skal jeg bare bede om en viking. Viking. Værsgo. Velkommen. Det var du fandme hurtigt. Sindssygt god, tak. Jeg skal have en af hver. Jamen, hvad for en er bedst? Jeg vil gerne bede om en københavner og grovfritter. Værsgo. København. Værsgo. Og så grovfritter. Ja, København. Værsgo. Velkommen. Jeg tager en viking og så nogle grovfritter. Ja, banauer. Værsgo. Ja, tak. Yes. En med kylling? En med kylling. Hvilken af dem skal jeg lave til dig? Jeg tager bare den der viking, men uden Okay, one viking uden agurk med with crispy. Yeah. Hvilken på? Krydder pomfritter. Værsgo. Med cheese. Cheese. Værsgo med kylling. Tak. Velbekomme. Hej. Viking og almindelige fritter. Ja, viking. Værsgo. Tak. Hvad er det for noget? Velbekomme. Chili mayo. Okay, tak. Velbekomme. Hej. en vikingburger og grove. Viking. Værsgo. Ja. Velbekomme. En københavner og... Yes. Krydderfritter. Værsgo. Velbekomme. Tak. Tak for det. Hej. Ja. Værsgo. Viking. Værsgo. Velbekomme. Du overfører bare til mig, så skal jeg nok betale for vegetarburger. Nu skal lige have videre, at der er kød i en vikingburger. Ja, der er kød. Ja, jeg skal være med københavner og en gang grove fritter. Københavner en krydder. Og det er chili mayo. Ja. Københavner. Krydderfritter. Krydderfritter. Nej, Okay. grove fritter. Krydderfritter. Københavner. Københavner. Krydderfritter, ikke? Nej, almindelig. Undskyld. Der er også alt for mange. Velbekomme. Tak skal du have. En københavner og grove fritter. Ja, Københavner, okay.
Ja. Krydderfritter. Grove. Værsgo. Ja, tak. Københavner. Vi ligger alle sammen med morgen. Okay. Værsgo. Velbekomme. En københavner og krydder. Københavner. भाई वो बर्गर जो था दोनों ये था, नीचे नहीं था. Tak. Krydderfritter. Ja, tak. Velbekomme. Tak skal du Selv have. tak. Tager lige nogle Hej. servietter. Københavner og krydder. Københavner. एक में बिल कर ये दो रख. En københavner med krydderfritter eller krog. Jeg vil gerne have grov. Værsgo. Velbekomme. Hej. Jeg kan godt bede om en viking og en krydder. Yes. Viking. Krydder. Værsgo. Tak skal du have. Velbekomme. Hej. Uden løg og uden tomat. Københavner uden løg, uden tomat. Yes. Hvilken pomfritter? Helt almindelig pomfritter, hvis man. Værsgo. Selv tak. Uden løg, tomat. Værsgo. Velbekomme. Hej. Det skal være en viking uden tomat. En viking uden tomat. Krydderfritter. Ja, tak. Viking uden løg, Viking uden tomat. uden tomat. Værsgo. Hej, tak. Hej. Hej, en viking. En viking. Hvilken pomfritter skal du have? Pomfritter med salt eller med krydderi? Krydderi, tak. Værsgo. Velbekomme. Tak. Hej. København. Københavner. Hvilken pomfritter? Krydder. Værsgo. Velbekomme. Tak. Hej. Hvem er en viking? Viking. Hvilken pomfritter skal du have? Pomfritter med salt eller med krydderi? Salt. Værsgo. Velbekomme. Hej. En viking. Viking bag. Hvilken pomfritter med salt eller med krydderi? Værsgo. Jetta. Værsgo. Velbekomme. Hej. 2 vikingburger. 2 viking. Og så en grov fritter og en med krydder. Værsgo. Så tak.
2 viking. Værsgo. Tak. Værsgo. Velbekomme. Hej. Københavner. En københavner. Det er det. Hvilken pomfritter skal du have? Pomfritter med salt eller med krydderi? Med salt, tak. Værsgo. Velbekomme. Jeg skal have krydderspritter og så en viking. En viking? Ja, kan man få med kylling eller er det meget? Ja, du kan godt. En with kylling. Viking. Kylling? Ha. Hvilken pomfritter med salt eller med krydderi? Pomfritter med salt eller med krydderi? Med krydderi. Værsgo. Tak. Viking. Værsgo. Velbekomme. Hej. Pomfritter og en burger. Hvilken burger skal du have? Københavner eller Viking? Vi tager en københavner. En københavner. Hvilken pomfritter med salt eller med krydderi? Med krydderi, tak. Skål. Tak skal du have. Er det et stykke? Ja. Værsgo. Velkommen. Nå, det var hurtigt. Tak for det. Og sådan en københavner der. En københavner. Hvilken pomfritter med salt eller med krydderi? Pomfritter. Krydderi. Krydderi, tak. Værsgo. Tak. Velkommen. Hej. En viking med salt eller med krydderi og pomfritter? Ikke til med hvad? Med salt eller med krydderi og pomfritter? Salt. Tak. Viking. Viking. Velkommen. Hej. Jeg tager også en viking. En viking? Ja. En viking. Den ligger også i morgen. بيودون ودركوا pomfritter med salt eller med krydderi? Pomfritter med salt eller med krydderi? Krydderi, tak. Værsgo. Velkommen. Værsgo. Velkommen. Hej. Altså, kan jeg bede om sådan en vikingeburger med salat mayo? Ja, en viking med salat mayo. Viking med tomat, uden tomat, med salat mayo. Hvilken pomfritter med salt eller med krydderi? Salt, tak. Værsgo. Bhaiya, 2-3 beef डाल दो, okay? Værsgo. Velkommen. Kan jeg få en københavner uden ost? Københavner uden ost. Bye. ये है ना ले भाई इसका वो Værsgo. Hvilken pomfritter med salt eller med krydderi? Salt. Velkommen. Jeg skal have en københavner med det hele. Københavner med det hele. Pomfritter med salt eller med krydderi? Krydderi, tak. Værsgo.
Skal du have lidt af med? Værsgo. Velkommen. Jeg skal have magen til hende. Københavner? Ja. Københavner. Udenlandsk og udenlandsk og... Med det hele? Nej, med det hele. Hvilken pomfritter skal du have? Hvad? Pomfritter med salt eller med krydderi? Salt, tak. Værsgo. Han er verdens bedste fisk. Værsgo. Tak, chef. Velkommen. Mange tak. Københavner? Nu må du godt underspille. Nu må du godt underspille det lidt. Men meget spændende. Undskyld, hvilken pomfritter med salt eller med krydderi? Med krydder. Værsgo. Nej, jeg køber bare med Værsgo. Velkommen. Københavner. Hvilken pomfritter med salt eller med krydderi? Ja, så jeg krydderfritter. Ja. Så får det det. Ja, 7 krydder i en salt. Først det med salt. To krydderfritter. Ja. Bayo, dari banao. Værsgo, ind med salt. En viking uden tomat. Uden tomat. Det er mig. Tak skal du have. Kom. Og krydderfritter der? Ja. Yes, sir. Og en krydderfritter til dig. Yes. Yes, her. Ah? Skal man få 2 gange? Ja. Okay. Mine løg. Uden løg. Uden løg. Skulle du have uden? Ja, tak. I think. En københavner? Ja, tak. Velbekomme. En til Københavner. Københavner? Yes. Ja. Og et eller andet mayo. Ja. Vi roser jeres burger meget. Tak skal du have. Velbekomme. Tak. Værsgo. Tak. Bag. Jeg kan bare mærke, at jeg lige skal have lidt ekstra. Tak. Nu har du mayo. Er det det her? Det er chili mayo, salat med ketchup. Ja, ja. Der mangler nogle stykker, ikke? Hvor mange mangler der stykker? Jeg ved, der sidder meget fuldt derinde. Kom. Værsgo. Tak for at lære. Det går stærkt her. Yes. Hej. Bye. Ja. Altså, jeg har kun været med kyllingburger. Med kylling. Hvilke? 2 kylling. Københavner. Jeg skal ikke have kylling. Tre kylling. Så 3 kylling. Jeg skal ikke have kylling. Men jeg skal have en almindelig. Okay, men hvilken burger skal jeg lave? 2 with kylling. En med chili mayo. Københavner, det er med salat mayo. Jeg skal med... Frisk og godt. Med chili mayo? Okay. Kylling. Er det meget stærkt? Lidt ikke så meget. Jeg skal have mini. Okay. Jeg skal have mini mayo. Okay, København eller Viking? Så København med... Bhai, 2 पे cheese रख दो. Salat mayo. Okay, så København. Bhai, 1 København, 1 chili mayo, 1 Viking. Og til dig skal jeg lave Viking. Ja, viking, tak. Ja, og en Viking. Med salt eller med krydderi? Ja, med salt eller... krydderi.
Ja. Med bøf eller med kylling? Med bøf, hvis du har det. Ja, hvad kommer du så? En med kylling? En med kylling. Hvad laver du? Kyllinger? Kylling. Nej, ikke. Ah, Nietzsche. Nan med kylling. Kylling mere. Og en med viking. Det er vikingen. Viking, ja. Velbekomme. Hvad? Det er ikke med chili mig, det er med salat mig. Ja. Værsgo. Velbekomme. Tak skal du have. Selv tak. Så en til kylling, ikke? En kylling mere? Ja, en kylling, det er Okay. Og pomfritter også. Med salt eller med krydderi? Værsgo. Tak. Værsgo. Velbekomme. Tak. Ja, det var kylling eller okse? Jeg har kylling og oksekød. Ja, hvad er det bedste? Begge to. Så har jeg kylling. Værsgo. Tak. Tak. Lækkert. Tak skal du have. Jeg tager sådan en også. Ja, chili mig. Velbekomme. Tak. Selv tak. भाई ब्रेड का मशीन निकाल दो।
भाई ये रिमूव करो।